jeg tror, at en udfordring i den første idé, tror jeg godt kan være, at der måske er for mange i målgruppen. Den er jo 17-24-årige. Jeg tror måske... Den hedder 17-24. Ja, det er det. Man køber bil og er på 17 år. Ja, den hedder 18. Ja, men nu er de endet til 17. Men hvad hedder det? Jeg tror at måske, der er for mange, der ikke kan huske eller har været for unge. Ja. Ja, der er til at kan huske den, så jeg tror måske, at der er en stor mængde, stor del af målgruppen, der ikke vil kunne se, hvad det er for en relation. Nej, fordi vi skal have det opkøbt nu. Nummer 2. To koncept synes jeg er ret fedt, fordi at der kan man, det er ekstremt relaterbart, tænker jeg på målgruppen. Og jeg tror også, at det kunne blive, altså der kan man også spille nogle følelser, tror jeg. Det her med, altså virkelig, hvad det egentlig er, at altså... Den her leg, det bare er at køre for stærkt, rent faktisk har de alvorlige konsekvenser. Det eneste, jeg kan se som kritikpunkt til det, det der med, at man, den kører lidt over i den samme boldgade som videogames Call of Violence. Og det er aldrig blevet bevist på nogen måde, og så tager man lidt et koncept, der meget på det kvarter, som ikke har noget, hvad vil sige, ikke har noget sammenhængskraft. Det giver mig lidt. Men det er altså også selv over det der med, altså ind derovre i det der med, det er videospil, det skyld. Ja, simpelthen. Eller alkohol, eller... Ja, fordi man... Ja, det er godt lige lagt. Det er godt misforstås, at det er det, reklamen handler om. Ja, ja, lige præcis. Det er også det, jeg tror, jeg tænker sig, at hvis man smider den vinkel på, at der måske sidder en til sidst, som har mistet noget, eller sidder i kørestol, eller på en eller anden måde går glip af det, eller på en eller anden måde, altså der er ingen, hvor konsekvenserne ligesom er gået ud over til sidst, så tror jeg den er god. Men samtidig synes jeg så at den der med Ole Testo med at man kunne altså den er ret relaterbar for mange og altså måske ikke alle, men det vil på en eller anden måde give en renaissance og så få en ny person på det der. Sådan, så man vækker ham fra de døde. Ligesom det der, nu er det pludselig en ny person, der har... Ligesom det der reklamer, hvor man viser noget af den gamle reklame først, og så kommer sådan... Og så er det en ny reklame, hvor det bare en ny person er. Ja, lige præcis. Sådan så, at det er ikke, hvad man siger... At ham der trafik, hvad hedder han? Trafik eller andet, at det er sådan, at det er ham. Så det er navnet til jobbet, men det er ikke en person, der nødvendigvis er på den. Ja, det er bare sådan en stillingsbetegnelse, der er. Men I har stadig mulighed for at tage en kendt person til det der, hvis det nu er, altså, at man skulle gøre det. Ligesom med Fetterlein eller sådan noget, der er roligt testet. Fetterlein, så er det ikke så problemet. Jeg ringer bare. Eller ringer til mig. Jeg ringer til mig. Har I mere at sige? Jeg tror ikke. Jamen, vi skulle lige...